Hej folkens, så er jeg her igen med noget GTA 2. Se, vi skal faktisk ikke være nede her. Så vi kører bare igennem her. Stolpen. Nej, fast reload, det er den. Flyt dig. Du kan sælge dig et røvhul. Og så prøver vi at tage den der mission igen. Squad barn swipe. Rocket launcher. Tag det der. Hit warning. Nå jo, også det der med kill frenzy. Jeg kan huske første gang jeg fik en kill frenzy, så tænkte jeg, okay, jeg skal dræbe en person, der hedder Frenzy. Så må de forskellige være nogle forskellige personer, jeg skal dræbe og sådan. Så jeg gik i gang med at... første omgang, så kiggede jeg bare rundt. Prøv at se, jeg spillede lige pludselig og sagde, hey, det er ham der, du skal slå ihjel. Men jeg fandt ikke en eneste. Så anden gang, så prøvede jeg så bare at gå helt amok. Jeg tog nemlig den samme, jeg reloadede safe game, og så tog jeg den samme kill frenzy. Og så gik jeg bare amok, så da det var sådan, så sagen var over, og sådan, at jeg havde ikke en flammekasse, så skulle jeg slå et ekstra antal mennesker ihjel med den. Og så fik jeg så slået de forskellige ihjel, jeg skulle slå ihjel. Og så tænkte jeg, fedt, jeg fandt Frenzy. Så nu er han færdig. Men så efter noget tid, så fandt jeg så ud af, hov, det er jo faktisk ikke det, der betyder. Så jeg får ikke gennemført den her kill Frenzy, det kan jeg godt se. Ja, jeg ved det godt. Lad os ikke sætte mig. Det kunne ikke være lidt tættere på, vel? Vi prøver. Nu har vi i hvert fald bilen. Hell yeah! Pistol!
Hvis jeg venter længe nok, så kan jeg få en politibil. Wow. Jeg vil helst ikke køre dit blod. De er jo mine venner. Det var ikke her, jeg skulle. Og jeg ved ikke, hvor lang tid... Kørte jeg alligevel af en eller anden? Great. Nå, men jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har optaget lige nu, så jeg kører og gemmer og afslutter. Flyt jer. Jeg glemte nemlig at sætte timeren til. Men så må I have det rigtig godt indtil næste gang. Og så ses vi der, ikke? Ha' det rigtig godt indtil da. Hej.